og velkommen til episode 3 af Vi er i fængsel. Ups, det er ikke episode 3. Jeg navede jeg lige der, hva'? Det var bare... Det er episode 2. Jeg navede, ja. Det var bare sjovt. Ja. Jamen, vi er i fængsel igen, og vi skal lige tage ned og tage vores diamond for i dag. Og hvor meget? Men ved du hvad jeg har? Jeg er nok til VIP-cellen. Så kan vi begge to bo der. Ja, det må dine diamond. Så kan vi begge to bo. Jeg afleverer dem lige. Imens så tænker du over, hvad du gerne vil have som rustning. En sko, eller vil du enten have sko, eller vil du have hjelm? Jeg kigger lige på mig. Jeg vil gerne have sko. Vil du gerne have sko? Det er sko, det er Og velkommen til vores nye VIP-celle. Jeg skal ind i den. Wow, hvor er den pæn, hva'? Går du op og høster noget sugarcane? Så går jeg herned. Der er en lille farm. Den er bare bedre end vores gamle. Prøv at tænke, hvor mange diamonds vi kan få ud af det her. Måske det er nok til, at vi kan komme ud. Nej, det tror jeg måske ikke, det er nok, men alligevel. Jeg høster meget med Ja. Seeds. Ej, har vi VIP-cellen en gang et bord, man kan lave ting med. Så går jeg hen i vores gamle celle og tager lige mine ting. Og nu er alt det der andres væk. Hey, hvad finder din kiste? Er det her min kiste? Den med seeds, det er min. Okay, det er min. Så høster jeg lige den weed, jeg havde i min gamle far. Hey, Stille, jeg skal have min diamond. Nå ja, den har jeg glemt at lave til dig. Det beklager. Men dem har jeg glemt at lave til dig. Den laver jeg med det samme. Jeg laver den med det samme. Det ved du ikke, om du kan. Jo. Jo, jeg har 4. Det der. Og det der. Se. Hvad så både efter diamond? Det klæder dig. Hvad er stjerne der? Og så skal jeg også bare lige have en diamond rose, så ser jeg bare sådan godt. Ja. Og uden jeg har mega meget det her, så måske kan jeg prøve det. Det er kun lidt papir. Men vi kan jo... Og så kan vi få brød, så vi kan få diamond. Hey, må jeg lige bede om noget? Det er sugarcane. Altså de der stykker sukker. Du skal bare have alle mine ting. Men jeg skal ikke, mand. Det er fordi Silken er meget bedre. Er I klar til at dø? Ja. Okay, Ja. Det dør jeg, hvis jeg får noget. Det tror jeg nu ikke, jeg gør på se. Mistede kun 1,5. Det gjorde jeg også med Må vi skal ud og drikke en kop, så har jeg min bog.
Så kan jeg bare lige sidde. Ej, det er nok til, vi skulle Det skal vi. Når jeg får vi spawnpoint inde i vores eget forhold. Det bliver dejligt at sove. Der er en dag, hva'? Og i dag er dagen, hvor jeg skal have mange diamond. 1, 2, 3. Det får du også for en masse sukker. Og så får jeg også mega meget. Og det der sukker skal jeg have. Du skal i hvert fald have noget af det. Ej. Nu skal der bare have, jeg skal bare have diamond. Du skal jo bare have brød. Ja, og så kan du få en diamond. Så er det brød her. Ja. Lægger brød i. Alt mit. Og så får jeg. Det giver kun 3, fordi der er kun 3, 4, 5. Jeg skal have en mere. Så nu har jeg de her 3 brød. Tak. Og så bygger jeg det med diamond. Så. 3 stykker diamond. Jeg skal bare have en diamond. Sådan. Nu har jeg 6 diamonds. Fedt, ikke? Haps. Jeg skal lige vende mig til, at vores nye hjem, det er jo her. Jeg ser svedigst ud med hjelmen. Det må du ikke, men du må få min gamle hjem. Selvfølgelig vil du ikke have den. Den er jo ikke noget værd. Hvad synes du, vi skal lave i dag? Der er jo ikke så meget her at lave i fængsel, vel? Vi har meget Ja, der er jo ikke så meget at lave i fængsel. Hvad synes du, vi skal lave? Det ved jeg. Skal vi prøve at komme ud? Men jeg har ikke nogen chance. Men det er også sådan, Men hvis vi bare prøver, fordi vagten den... Jamen, der går også vagter udenfor. Men hvis de ser os med det her på, med vores diamondrustning og alt det her, så tror de nok, at vi fanger os. Så måske skal vi lige tage det af. For jeg tror godt, vi kan gøre det her om morgenen. Godt, kom on. Hey. Apropos, hvad siger jeg? Vi kan jo komme op her. Se. Det er en god idé, vi tager alle vores ting med. Er det godt? Det er en god idé. Hvis vi nu dør alligevel, så skal vi måske lige... Så spawner vi her. Hvad stille? Nej, Sofie. Vi kan komme ud ind i vores eget værelse. Vi kan. Vi kan komme ud i vores eget værelse. Inde i vores eget... I vores celle, der kan komme ud. Ja. Men hvis det... Jeg siger bare folk, hvis det lykkes for os at komme ud, så er det desværre sidste afsnit af det her. Nå, kom. Vi er frie. Vi er frie. Vi er simpelthen frie. Er du klar? 1, 2, 3. Kom nu. Jo, du hopper bare.
vi burde have. Alarmen går i gang. Nej. Så den plan, den gik jo ikke særlig godt. Overhovedet ikke. Alarmen gik i gang, og de kom fra alle sider og tog os. Men for den alarm virker komfortabel. Det er så irriterende. De kunne bare genkende os. Men det er måske snart tid til, vi skal gøre det. Men der kommer snart en ny video, måske med den kur. Vi ved det ikke helt. Men vi vil se... det her med fængsel, det stopper, når vi kommer ud herfra på bygge os et hjem, og så er der ikke flere afsnit af det her. Men måske kommer der en ny afsnit af fængsel. Vi vil sige rigtig mange tak, fordi I så med i dag. Så hej hej. Hej. Farvel.